Det gjorde jeg ved at undersøge markedet, finde ud af, hvem der var på det, og begynde at kontakte dem og sige, at jeg var interesseret. Og det var en lang proces. Det tror det tog et år, fra jeg startede med at vise min interesse, og til jeg fik min første opgave. Det var til gengæld sjovt og anderledes. De kom ind med sådan en stak her af fotokopieret udprint, hvor blækket ikke engang var tørt, af Steve Jobs' biografi. Steve Jobs var lige død. De havde skyndt sig at få den på markedet i USA som biografi, der tog 26 timer at indlæse. Og den var oversat i al hast, og blækket var ikke tørt, og så smed de den der stak af over 1000 sider og sagde, du kan lige kigge på det i 5 minutter, så går vi i gang. Og så var jeg i gang, og så indlæste jeg 26 timer, og så kom ketchup-effekten. Det der med, at det havde taget et år, ja, det er Tordenskjold soldater, der i hvert fald var i den branche der for 8 år siden. Men når man så ligesom har bevist, man kan noget, ja, så kommer opgaverne. Og jeg har jo lavet det siden. Ja, det er jo ikke altid, man har, som jeg lige fortalte med Steve Jobs, så er der jo ikke altid mulighed for at forberede sig ved det optimale, som selvfølgelig er at læse det hele og gå grundigt igennem alle ting. Men det som, når det ikke kan lade sig gøre, når der skal mindre til, eller når mindre skal gøre det, så har jeg altid fokus på noget med sprog og udtaler af alt muligt. Det kan være, nogen, der taler albansk, eller ukrainsk, eller citat på russisk, eller kinesisk, eller alle mulige andre af de mange sprog, som jeg ikke mestrer og ikke intuitivt ved, hvordan man udtaler. Så handler det om at aktivere sit netværk og lave nogle aftaler om, at når jeg indlæser på torsdag mellem 12 og 17, og der kan det være, at jeg ringer til dig, når jeg når til lige præcis Shepvektskrala på albansk. Og så er det jo om at håbe, at der er nogen, der tager telefonen, ikke? Og helst måske have et par muligheder for nogen, man kan forstyrre. For det er svært at lære 100 albanske ord uden ad om tirsdagen, og så skulle indlæse nogle af dem om torsdagen, og nogle af dem i næste uge, og nogle af dem måske 3 uger efter. Så forberedelsen, det handler om at se efter, om der er noget, man kan blive i tvivl om, når man skal til at indlæse det, og tage højde for så meget som muligt på forhånd. Det må nok være Jesper Steins krimiserie om Axel Steen, tror jeg. Han har skrevet 6 krimier med den her drabsefterforsker, som lever lidt på kanten og har sine egne problemer at slås med misbrug og alt muligt andet. Jesper Stein er jo prisbelønnet, han har et stort publikum, og han skriver godt, synes jeg. Han har en baggrund, ligesom jeg selv har. Han er uddannet journalist og har arbejdet på Jyllandsposten og været kriminalreporter og alt muligt andet. Og så gjorde han i hvert fald med Uro, hans debutroman, eller sin debutroman, jeg tror det var 2011, hvor han pludselig tager nogle virkelige historiske begivenheder. I det her tilfælde rydningen af ungdomshuset og alle de uroligheder, der var på Nørrebro i forbindelse med det. Et virkeligt univers med rigtige ministernavne og rigtige begivenheder. Men ind i det putter han så sit fiktive univers og sine karakterer i romanen og laver sådan et mix i det København, som jeg i øvrigt kender og er opvokset i. Og derudover er det så også krimigenren, som ligger utrolig godt til mig, og jeg kan føle, hvad Axel Steen føler, og jeg ved godt, hvad han vil sige eller gøre, når det her det sker, og så videre. Så på mange måder har Jesper Stein nok været det allerbedste match, kan man sige, for mig. Ja, altså karakterstemmer, ja, det gør jeg jo. Altså hvis det er at ændre lidt på måden, man taler på, når den og den person i fortællingen taler. Der er jo simpelthen møder her hos Storytel, som handler om blandt andet det. Fordi Storytel er så ambitiøs med det, de laver, at de rent faktisk har en retning og en mening med det, og gider at bringe forfatteren og indlæseren sammen, sådan så indlæseren kan blive klædt bedre på til at fortolke det her fiktive univers, som der står om i bogen. Men man skal selvfølgelig også passe på med at overgøre det her. Det skal jo ikke blive dilettant komedie. Og jeg har da masser af gange været i tvivl om jeg gav den for meget. Især hvis folk græder og er kede af det. Der har jeg sådan, jeg har forsøgt mig med at prøve at, hvad skal man sige, gengive det. Men jeg har også sådan nogle gange tænkt, om det
måske gik for tæt på for folk, for jeg tror, at man kan føle det sådan næsten for tæt på, som lytter også, hvis der er for meget hulk og altså de helt store følelser i gengivelsen. Det er et utroligt vanskeligt område, synes jeg, at have med at gøre. Dels fordi man ikke altid selv er dygtig nok til at imitere en, der eksempelvis... Altså, jeg kan for eksempel godt tale forskellige afarter af jysk, sådan nogenlunde. Det kan godt være, at jyder vil opponere mod det, men jeg synes i hvert fald selv, jeg kan nogenlunde. Og imod fynsk af en eller anden grund, falder mig rigtig svært. Jeg prøver selvfølgelig, når der er noget, jeg føler, jeg kan gøre overbevisende og gennemført, og give den svenske retsmediciner, eller den russiske indvandrer, eller en eller anden, man kan sige, en kliché-type, en stemme. Men igen, ligesom med det forrige spørgsmål, man skal også passe på ikke at overgøre det. Så jeg gør det så godt jeg kan, når jeg synes, jeg kan. Og hvis jeg ikke synes, jeg kan, eller hvis jeg ikke ved, hvordan en ukrainer, der har boet i 10 år i Danmark, taler dansk, så prøver jeg nok at undgå det og give dem en mere neutral stemme. Det er igen en balance. En filosofi lyder så højdragende, synes jeg. Nej, altså filosofi har jeg nok ikke. Men jeg har selvfølgelig en fornemmelse, og jeg har en idé om det, og en plan, kan man sige, altså for, hvordan jeg synes, jeg efterhånden har succes med at gøre det, eller hvor det fungerer, ikke? Altså, en filosofi om, hvordan man gør. Jeg tror meget af det er intuitivt. Jeg tror, at enten har du et talent for at fortælle historier, eller også har du ikke. Men det er da klart, at jeg gør mig ufattelig mange overvejelser, og det er også klart, at jeg selv synes, at jeg er blevet uendelig meget bedre i de 8 års tid, jeg efterhånden har forsøgt mig i den her genre.